Jeg vil vise, hvordan man kan løse to ligninger med to ubekendte i TI Inspire CAS softwaren version 3. Vi starter med at tilføje en applikation. Det kunne fx være grafregner. Og så skal jeg finde mit værktøj til at løse to ligninger med to ubekendte, og det finder jeg herover i algebra-menuen. Det er menu nummer 3, eller menupunkt 3. Og så kan jeg se, at det første menupunkt, løs eller solve, det er det, der skal bruges, når vi skal løse en ligning med en ubekendt. Men vi skal ned i punkt nummer 7 og løse et system af ligninger, når vi nu har fat i mere end en ligning. Så er der to muligheder her, og i det her eksempel er det sådan set ligegyldigt, hvilken en af dem jeg bruger. Jeg vælger punkt nummer 1, løsning af system af ligninger. Så bliver jeg spurgt om, hvor mange ligninger der er, og der var to, så det skal vi lige sørge for, at der står to her. Og de variable, eller de ubekendte, vores ubekendte, hvad hedder de? Ja, de kan jo godt hedde x og y, men de kan også hedde alt muligt andet, så hvis man er utilfreds med x og y, så skriver man bare to andre bogstaver. Jeg trykker OK. Så kommer der en skabelon frem her, som ligner noget, vi har set før, i forbindelse med løsning af en ligning med en ubekendt. Det er nemlig den samme kommando, solve, der bliver brugt. Og vi skal angive vores ligningssystem her. Og så står navnet på de ubekendte efter kommaet. Så der er altså gjort plads til, der er to tomme pladser her, hvor jeg skal skrive mine to ligninger. Så jeg går i gang med den første, 3x plus 6y er lige med minus 3. Og den anden ligning, 2x minus 2y er lige med 7. Sådan, så det er mine to ligninger. Og så trykker jeg Enter for at løse dem. Og jeg kan se, at løsningen står herover. Den er, at x er lige med 2, og y er lige med minus 3 halve. Hvis jeg hellere vil finde nogle, eller have skrevet løsningerne som decimaltal, så skal jeg bare holde kontroltasten nede, mens jeg trykker Enter eller kommandtasten på en Mac. Sådan, så får jeg angivet løsningerne som decimaltal.